ørerne også. Den ligger der. Kunne du godt være dens nye mor, skal du? Lave et lille stykke papir på den. Så laver vi sådan nogle adoptionspapirer, så får du det med. Skriver Isabella, hvad skal bamsen hedde så? Skal den hedde... Skal den hedde lyserød? Eller skal den hedde pandabamsen? Skal den hedde pandabamsen? Så laver vi lige pænt, så der vi klipper lige ned. Hvad skal bamsen hedde? Den skal hedde pandabamsen. Pandabamsen. Så den ser fin ud. Den har lige blevet nyvasket, så den er helt fin og ren. Det kan godt være, at den har lidt brugt, men den er i hvert fald helt fin og ren. Og du ved. Ved du hvad så? Så får du den her med. Så lægger vi det andre over, og så tager vi lige og lytter lidt til den for at mærke. Og hører om den er helt frisk. Ved du hvad det er? Det er sådan en køle. Nej, det er det ikke. Så her. Jeg skal lige skrue den her på, ellers så gør den ondt i ørerne. Vil du hjælpe mig med at lytte til den så? Jeg vidste, du var lige på den. Skal du ikke lave det der? Lyder det godt? Lyder det som om den er frisk? Og jeg har også prøvet at lytte lidt så. Lyder det frisk stadig? Tror du, man bruger sådan en her til? Lille bamse. Ja, den er fin. Den er så fin ud. Hvad tror du, man skal bruge den her til? Hvad skal man bruge den til? Kig ind i ørerne med, er det ikke rigtigt? Så skal du hjælpe mig med at kigge ind i ørerne. Ser det godt ud? Skal vi prøve at kigge lidt på den anden øre? Ser det godt ud? Og så skal vi også lige have taget temperaturen på den, ikke også? Ja, vi kan godt gå hen og se på den der lige bamse. sådan en her. Se. Det ser fint ud. Viola. Ja. Så skal du høre, Viola, det er hende der, den tykke der, hun hjælper mig nu. Du er meget tyk. Du er så tyk. Viola. Det skal du lige hjælpe. Den her, den skal lige have noget, den skal lige vaccineres. Ja. Det er for mig. Så piller vi den her sprøjte. Har du brugt i stikket? Hvad så er det en nål der? Det gør altså en lille bitte smule ondt, synes du ikke det? Jeg kan ikke lide det. Men det går på lynhurtigt, ikke også? Så det skal du ikke have så meget som det er. Det er så. Så. Den ser meget frisk ud nu. Har du så lavet papir? Ja, det har jeg faktisk lavet en papir. Godt at du lige skal lave en tilføjning. Skal vi lave en lille tegning til os? Ja, det plejer jeg at lave. Jeg plejer at lave en lille tegning til børn. Fordi jeg er simpelthen så smag at holde på. Nej, hvad er det? Er det en hund? Er det en hund? Synes du, det ligner en hund? Synes du det? Hvad er det en rigtig stor hund? Det ligner lidt en hund, gør det ikke det? Og ved du hvad så? Så skriver vi masser af kærlighed. Du er en god idé. Masser af kærlighed. Så skal du huske at sove med den i hvert fald en uges tid. Kan du det? Og hvis du ser... Og hvis du ser fjernsyn også, så skal den også se fjernsyn. Jeg elsker at se fjernsyn. Skal vi sige det? Så skal du passe på den, ikke også? Så får du den med. Så er det med, det er vigtigt. Og den der, den skal du hænge på køleskabet. Så er det godt. Skal du sige tak, ikke? Tak. Skal du have det godt? Den er væk, ikke også? Er du glad for din bamse?
Og godt. Ja, fordi den har dejligt arv i. Den er det her lille langbindshund. Lille langbindshund.